her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Hvis jeg taler om jagt, så forestiller de fleste sig nok mænd, der går rundt i grønt tøj ude i skoven med store bøsser. Men det kan altså også være folk i svømmedragter, der er i vandet. Nu skal det handle om undervandsjæger, og jeg har fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen til Martin Nielsen fra dykkerklubben Dråben. Velkommen til. Tak skal du have. Jeg skal lige sige, at du kom i god tid, for der er en masse udstyr med. Det skal vi vende tilbage til lige om lidt. Der er både flag og de længste svømmefødder, jeg nogensinde har set. Men kan du ikke starte med at fortælle mig undervandsdykning eller undervandsjægeri? Hvad er det for noget? Jamen, det kom så i tidernes morgen, at jeg har altid godt kunne lide vand og snorkle og... Jamen, hvis du kombinerer det med en harpun også, forestil dig, at du svømmer ud, du dykker ned, du tager et åndedrag, du holder vejret, alt bliver roligt, og så svømmer du bare ned på bunden, og hvis du kan finde en fisk, så får du en fisk, og så skyder du den. Og det giver en fantastisk ro indvendigt. Og jeg tænker, jeg har jo mange venner, der fisker, og jeg har altid... Det ligger måske ikke lige til mit temperament, den der med at sidde og vente på fisken. Det her, det er jo sådan aktiv fiskeri, kan man sige. Det er det. Det er meget, meget aktivt fiskeri, og du leder efter fisken og skyder den, når du ser den, hvis den er inden for størrelsesforhold selvfølgelig. Og jamen, det er ikke noget med bare at ligge stille. Der findes former af den her undervandsjagt, hvor du bare ligger stille, der hedder aspetto. Ja. Italiensk ord, der bare hedder ligge stille og vente. Der er ikke så mange herhjemme i Danmark, der praktiserer det, men der er nogen, der gør det. Altså sådan helt edderkop, det man ligger bare og venter på, den kommer ind i nettet. Ja, lige præcis. Nå, jeg skal lige starte med at sige, at du kommer jo altså fra dykkerklubben Dråben, ja. Her på Sydfyn. Og hvem er I? Jamen, vi er Svendborgs anden dykkerklub. Vi har 200. Jeg vil sige den største. Jeg ved ikke, hvor mange medlemmer der er den anden. Og vi laver lidt forskellige ting og sager. Vi har blandt andet undervandsrugby. Vi har en dykkerafdeling, som de tager på nogle ture. Og vi holder nogle kurser i dykning. Open Water, CMS, juniorafdeling, vi har 2 både, og en kraftmaskine, skal jeg lige huske at sige. Det er ret vigtigt. Og man kan sige, at man kan dykke på 2 måder. Altså enten ved at have ild, eller hvad er det, natrium, hvad er det nu, om stået med ned? Flasker, luft på flasker. Ja. Og jeg ellers, som vi andre vi gør, vi holder bare vejret. Det er et åndedrag i overfladen, og så svømmer vi ned, og så holder vi vejret det, vi kan, og svømmer op igen, når vi er færdige. Men hvorfor ikke bruge... Altså nu der er jo opfundet sådan nogle ildflasker. Hvorfor ikke bruge dem? Jamen, det kommer så af, at fisk, de bliver faktisk bange for bobler. Hvis du tager sådan noget som delfiner og marsvin, de blæser bobler og svømmer sådan lidt rundt i ring for at jage fisken op. Ah. Så når fisk, de hører bobler i nærheden, så bliver de sådan, hvad var det? Og så har de ikke lyst til at være der. Så gider de ikke lege. Nej. Nej. Det lyder altså som en fed sport, men der er rigtig meget udstyr. Det skal vi gå igennem lige om lidt. Jeg skal lige sige, du har været i gang i 2 år. Hvad var det, der spurgte dig ind på det her? Jamen, som sagt, jeg har altid været glad for vand. Og jeg havde tænkt på det, jeg er måske lidt for stor eller for dårlig kondi til at komme i gang eller et eller andet. Så var jeg med min nabo ude en dag, og det øjeblik, jeg fik hans harpun i hånden og prøvede at skyde den af, så var jeg solgt, og jeg har gjort det lige siden. Og du har nogle harpuner med, der er nogle forskellige, der er en, der sådan nærmest er lavet sådan, kan man sige, efter slangebøsseprincippet, ja. Og så er der en, kan du ikke lige fortælle og vise den store harpun der? Ja. Den store, det er min dagsharpun, ja. Som jeg går på dagsjagt med. Og det er altså en klippert på, hvad er den? Næsten 2 meter, ikke? En 1,20 meter. Det er det, der hedder en 85 harpun, det vil sige, at elastikken bliver trukket 85 cm. Meget typisk standard harpun. Jeg har så bare valgt at købe den her i carbon, fordi den er nemmere. Fordi ja. Jeg bruger den til lange ture i vandet, hvor man er ude 3-4-5 timer måske. Og der kan man godt få den i armene, hvis man har noget, der er tungt. Hvis det er tungt, så kan det godt blive tungt at slæbe på, ja. Men så har du også djævlen, det lange. Og det er jo ikke, jeg skulle til at sige, sådan en slangepøs-princip. Det er jo altså the real thing. Så har jeg den lille her. Det er en trykluft. Fungerer på samme måde som et gammeldags luftgevær, hvor du mere eller mindre knækker det, bortset fra, at her der er ingen knækstang. Så der skal du skubbe spydet ind. Ja. Men den er god at have med til for eksempel natjagt, til moler eller til vrag, hvor du skal komme tæt på tingene og skal manøvrere rundt. Og der er knald på sådan en der, ikke? Der er pæn knald på. Det er farligt legetøj, og det skal man ikke være i tvivl om dem her. Jeg skal lige sige, at man skal jo ikke have jagttilladelse, jagttegn, men man skal have fisketegn. Ja, det skal du. Du skal købe et obligatorisk fisketegn herhjemme i Danmark til 185 kroner om året, tror jeg det er. Det ligger på nu. Og så skal man være, hvis man skal have harpun, og så skal man være 18 år. Ja, fordi det jo er en farlig ting. Nå, nu skal vi altså tale om meget mere om udstyret lige om lidt, og så også om helt praktisk, hvordan det foregår, hvordan man kan komme ned på sådan en undervandsjagt, og måske starte som undervandsjæger. Men først lige i den anden boldgade her, er det Thomas Helmi og sangen om The Flower Child. 11 minutter over 9. Godmorgen. You tell me love.
Igen her med Helmi. Her var Flower Child, og så er klokken blevet 9:15. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Martin Nielsen, der er undervandsjæger og medlem af den lokale dykkergruppe, der hedder Dråben. Og jamen, i klubben, der er jo altså mange aktiviteter. En af dem er undervandsjagt, og jeg skal lige sige tak, du har taget en masse udstyr med. Jeg synes simpelthen, det er så spændende. Men nu har det jo været nogle kolde måneder. Det er jo først nu, foråret skal til at gå i gang. Er der sæson for undervandsjagning? Undervandsjagt hedder det vel? Du kan gøre det hele året. Det er ikke bundet af at sige, jamen, at det kun er sommeren, hvor det er varmt. Personligt selv har jeg en 7 mm dragt, hvilket gør, at jeg kan i øjeblikket være i en times tid, vil jeg sige. Men der er bare ikke så mange fisk lige i øjeblikket. Ej. Så jeg vil sige, fra start april og så frem til november, der ligger den rigtige sæson. Og så har det vel været havørred det meste af vinteren, ikke der? Nu her vi går efter, og så op til december, næsten lige omkring december, der var de i gang med yngleperioden. Men fladfisk er der også en del af. Ja. Sådan en fiskfilet, det er jo aldrig af vejen at hive hjem. Nej, men der er problemet, når de skal til at yngle, så er der ikke meget fiskefilet tilbage, vel? Nej, det er rigtigt nok. Når du når hen imod november, december, så går fladfisken ind i yngleperioden, hvilket faktisk gør, at den skifter noget af dens lækre kropskød ud med vand. For at kunne lave rovn og det der. Tænk, hvis vi andre kunne det. Lige kunne tage 10 kilo ved at sige, så skal det blive til vand. Ja, det kunne være dejligt. En af de ting, som jeg mærkede, da du kom, det var, at der var rigtig meget udstyr. Men nu talte du før om dragten. Jeg ved ikke, om du lige kan tage dragten også og vise den frem her. Fordi det er, du siger, det er en 7 mm dragt, og det lyder ikke meget. Men da jeg løftede på den før, det er jo en tung klippert. Ja, det er en 7 mm jagtdragt, ligesom en anorak med integreret hætte. Der følger der så en underdel til. Og meningen med det er så, at man, jamen du kiler dig i den her dragt. Og den sidder stramt, altså det er ikke en, man lige, altså den skal smøres på, ikke? Ja, den er det, der hedder åben cell neopren indvendig. Ja. Når det kommer i kontakt med hud, så vil det helst ikke flytte sig mere. Så når man skal have den på, så skal man lige have lidt vand på, eller lidt sæbevand, eller et eller andet, og så få den på, og den sidder og sprøjtemaler på, når den er kommet på. Og du siger, det der koldest i øjeblikket, det er faktisk ikke så meget at være under vand, det er mest, når man skifter. Ja, det er det mest, når du skifter, og så selvfølgelig lige hernede ved ansigtet, hvor vi er åben lige omkring munden, hvor vi tager snorkelen ind og ud, der kan godt blive ret koldt, også når du er ude. Og så er der en historie med de her dragter, og nu skal vi nok holde os på den pæne side, men der er to typer mennesker, der er dem, der erkender, at de urinerer i dragten, eller når de har dragten på i vandet, og dem, der siger, de ikke gør det. Og du siger, at der er en helt naturlig forklaring, det er, man er faktisk mærkelig, hvis man ikke får lyst til at tisse. Ja, og det kommer så af, hvis det er, du holder vejret og dykker, om det så kommer sig med flasker eller ej, så udvikler din krop det, der hedder dykkerrefleksen, hvilket gør, at den begynder at udskille vand fra blodet, gør dit blod tykkere for at holde varmen inden for vinden ved kroppen. Så det er ganske naturligt. Hvis man har følt det først, hvorfor skal jeg tisse, når jeg skal have en våddragt? Ja. Det er meget normalt. Og der er det så smart, at de professionelle, der er der en løsning på. Der er dille. Ja, der er sådan til i hvert fald også, men der er en god løsning til det. Jeg er rigtig glad for, at du kommer på besøg i dag. Lad os lige se, hvor det er mere udstyret, fordi ja. Så er der jo de her svømmefødder, som gigantiske. Jamen, det er jo så ved undervandsjagt her. Der skal vi have nogle ret store finner. Ja. Til hvis vi for eksempel skal svømme langt en hel dag. Så er det meget rart at kunne få noget fremdrift i. Altså bunden af den, det ligner jo, altså det hvor man sætter foden ned, det ligner jo sådan en helt almindelig svømmefod, men, ja. Men længden, det ligner som om, at den har den normale længde, og så er der så lige en dobbeltlængde på. Jamen det er, hvis du kan fornemme her, at vandet løber ud langs de her render herude langs siden, så det er for at skubbe vandet bagud, så hver gang du tager et slag, så får du tre slags effekt ud af det, eller et spark hedder det jo. Jægerne, når de er ude, så taler de jo tit om det her med, at hvis ikke man er helt sikker på at nedlægge dyret, så skal man lade være med at skyde. Altså, ja. man kan ikke skyde, så der løber halte dyr rundt. Hvordan er det med undervandsjagt? Jamen, det er faktisk meget mere det samme, vil jeg sige. Når du går under vand, når du har din maske på, og på grund af lysets forstyrrelse, så alt det ser 25% større ud under vand. Så man skal være ret sikker på, inden du trykker din harpun af, om det er noget, som du vil have med hjem, som passer til størrelsen. Ja. Så i det tilfælde, hvor mange siger, hvorfor skyder du den ikke? Jeg var ikke sikker, så lader man den gå. Heller lad fem gå og skyde en. Og historien er jo, de harpuner, som vi havde fremme før, altså det er nogle drabelige våben, du siger, hvis nu du spidsede den rigtig meget, jamen, så kunne i virkeligheden gå gennem både du og mig, og vi er jo ikke helt små. Nej, den slår pænt hårdt. Man skal være varsom med, hvad man sikrer, også hvordan man svømmer med dem selvfølgelig. Hvis du er to mand ude, som vi altid tilråder folk at være, med en sikkerhedsmarker. Så man skal lige huske, hvor man peger hen. Og tilbage til sikkerheden, vi skal tale om, at du har sådan en flaghistorie med. Men først lige dykkerbrillerne eller dykkermasken. Er det så også en speciel en? For
Den ser meget cool ud, den du har med. Det der er ved, når du for eksempel dyrker undervandsjagt, så har du, du har jo ikke flaskeluft. Flaskeluft, de har masser af luft, de kan puste luft og sætte tryk i masken. Som undervandsjæger, så er det meget, meget vigtigt at have en så lille maske som muligt, med så lille et luftrum inde i masken, så du med en meget, meget lille tryk for næsen kan trykke urinen, og så lade være med at bruge din luft på det. Okay, så du ikke skal bruge al luften i lungerne på at trykke urinen? Ja. Og så, jamen, det ligner sådan en meget, meget stor rygsæk med et flag på. Det er den sidste ting, der ligger på bordet. Kan du ikke forklare, hvad det er? Jo, det er min dykkerbøje. Den har man efter sig, når man ligger ude i vandet. Ja. Så bliver man, eller man slæber den efter sig i en snor, og med dykkerflag på. Det er for, så kan både se, hvor du ligger henne, og andre dykker kan se, hvor du ligger henne. Og det er bare, hvis der skulle, du ved, ske et eller andet også, for der ikke sker noget med dig, så er sådan en god advarselsting. Og så er den god at spænde vandflasker, harpun og alt muligt på. Så det er faktisk, man kan også spænde, det er sådan en lille trailer. Ja, det her det er kun en lille mellemting. Den er til natdyk eller tæt ved kystdyk. Ja. Der findes et nummer mindre end den her, som bare ligner en ballon. Og så findes der den store, som jeg har derhjemme, som jeg ikke lige kunne få med i dag. Den ligner en lille gummibåd. Den er godt og vel en meter, og der kan være mange ting i. Det kan umuligt kun være mig, der er helt overgivet og gerne vil ud og prøve det her. Og det bliver der jo altså mulighed for i næste uge. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men først er der mere den gode morgenmusik. Her det er Shakira og Wyclef Jean. Igen her med Shakira og Wyclef Jean. Her var Hips Don't Lie, og så er klokken blevet 9:55. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Martin Nielsen, der er undervandsjæger. Jeg synes altså, det er utroligt spændende, det vi er i gang i her. En af de ting, som når man ser så meget udstyr her, og du fortæller sådan om det, så tænker jeg, er det noget, hvor alle kan være med? Er det noget, der altså, kræver det en speciel fysik? Eller? Nej, det vil jeg ikke sige. Altså, det kræver selvfølgelig, at du kan holde vejret lidt. Og er du jeg kan ikke holde mund, men holde vejret kan jeg godt. kan gebære dig i vand, at du ikke går i panik. Det er også derfor, man som regel starter på lavt vand, og så avancerer man fra det. Alle, vil jeg sige, kan være med. Nu er jeg jo ikke verdens mindste dreng, og jeg kan ikke holde vejret i 3 minutter, men jeg kan sagtens være med ned til en 6-8 meters dybde. Og hvad er det der, hvis du skal sådan sige en ting, hvad er det der er det allerfedeste ved at være undervandsjæger? Det er roen. Det øjeblik, du tager, du lige, man hyperventilerer ikke, man tager lige 2 dybe indåndinger, og så tager du den sidste, og så dykker du, og så er der ro. Det eneste, du hører, det er måske lige lidt bobler fra dragten, der løber ud, og så svømmer du bare ned, og så er det kun at finde fisken og intet andet, der du har i hovedet. Du har ikke regninger i hovedet, du har intet andet, du er bare afslappet. Og hvis man nu har fået blod på tanden, så er der jo altså mulighed for at komme til, det er nu her næste onsdag, det er den 15. marts kl. 19, og der kan man altså høre meget mere om, hvordan det her foregår. Ja. Vi har sat os for, vi er kommet med i udvalget, min makker og jeg, for første gang, og har sat os så, nu holder vi et åbent hus for sydfynske åbenjæger, eller UV'er, og interesseret i undervandsjagt, og jamen, hvis folk vil have prøvet at lære at række en harpun, eller lige ned og se, hvad det er, så skal de være velkommen til at kigge ned. Og så er historien jo altså også, at man ikke behøver at investere i alt grad fra starten. Der er et par virksomheder her i området, som faktisk lejer sådan hele udstyret ud, ikke? Lige præcis. Du kan faktisk leje hele udstyret med altså helt dragt, harpun og alt. For jeg kan ikke huske, hvor meget det er, men jeg tror, det er 250 kroner for et døgn. Hvis man vil se, om det er noget for en, så kan man prøve det til at starte med, i stedet for at gå ud og købe hele udstyret. Og her til sidst, jamen det er jo altså på onsdag, der er møde i dykkerklubben Dråben om jamen altså undervandsjagt, men I laver meget mere i Dråben. Jeg ved, I har snorkel, og der er også nogle almindelige informationsmøder, ikke? Jo, jamen vi har almindelige informationsmøder, vi har dykkerture, vi her for 3 uger siden var vi nede og slå katten af tønden. Det gør vi nede i Løsbådhavn, i vandet, ja, i dragter. Ja, naturligvis. Selvfølgelig. Og jamen vi har faktisk en del arrangementer i løbet af et år, klubmesterskaber, ture. Og så vi har det der tilbud om motionssvømning, når man er medlem, og vi har 2 både, så vi kan komme rundt i det sydfynske øhav på ture. Og det er altså nu her på onsdag kl. 19, der er mulighed for at komme til informationsmøde nede i svømmehallen. Ja, lige præcis. Den 19-22 nede under svømmehallen på Centrumpladsen. Og hvis folk vil parkere, vil jeg foreslå at parkere om bag rådhuset. Der plejer at være mest plads. Jeg er simpelthen så glad for, at du kom forbi. Jeg kan godt mærke, at det kunne godt blive min nye hobby. Jeg synes, det er så spændende og noget fedt grej. Her til sidst, hvad er ambitionerne for dig? Jeg er lidt konkurrencemenneske, så jeg har sat mig det mål. Kommer selvfølgelig an på, om nogle af de andre nede i klubben, de bliver ved med at skyde så mange fisk, som de gør til vores kredsjagt og konkurrencer, at i 2018, der vil jeg være med til udtagelsen til landsholdet. Wow. Held og lykke. Tak skal du have. Martin Nielsen, undervandsjæger fra dykkerklubben Dråben.
Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.